Vi er live nu, og jeg har fået fornøjelsen af at facilitere den her fede dialog omkring ESG-kommissionen. Mere konkret, hvordan tager man sin ESG-kommission og gør den til en konkret styrke i sin markedsføring og kommunikation. Og jeg har fået fornøjelsen af at facilitere den her debat i dag, og det glæder mig rigtig, rigtig meget til, fordi ESG er jo virkelig noget, rigtig, rigtig mange af os taler om. Og i dag tror jeg virkelig, vi kan lære noget af nogle aktører fra nogle af de brancher, som har været allermest under pres, eller i hvert fald mærker jeg ESG-agendaen for alvor lige i øjeblikket. Og derfor har jeg også nu fornøjelsen af at byde velkommen til mine gæster i dag. Og jeg starter lige hos dig, Simon. Du er presse- og kommunikationschef hos Dansk Mode Tekstil. Tak fordi du vil være med i dag. Per, du er Business Development Manager for Sustainable Solutions i Blue Water Shipping. Sofie Mora, du er fra Superwood og Velcon og står for jeres Sustainable Management der. Carsten Olsen, brandstrateg og kreativ direktør hos Happy, og dækker lidt kommunikationsdelen i dag. Så vi har altså aktører i dag fra Vind og Byggeri, fra logistik og fra mode og tekstil. Tusind tak, fordi I vil være med alle sammen i dag. Jeg synes faktisk, for seernes skyld derude, at vi kan springe sådan rimelig hårdt ud i det, for i dag handler det jo omkring at få så meget brugbar viden med som overhovedet muligt. Og jeg er sikker på, at de brancher, I repræsenterer i dag, I har en masse viden, I kan dele med de mennesker, der er her. Jeg har faktisk til at starte med forberedt et spørgsmål fra det, jeg vil kalde for et helikopterperspektiv, hvor vi kigger lidt på, altså hvorfor det er vigtigt for virksomheder at turde kommunikere deres ESG-fremskridt. Fordi jeg oplever lige nu, at rigtig, rigtig mange virksomheder måske kommunikerer mindre, fordi de er bange for de repressalier, det vil have, hvis man kommunikerer de forkerte ting. Så hvorfor i jeres branche, hvor man er under et pres, er det faktisk relevant at kommunikere sine fremskridt? Vil du starte, Simon? Det kan jeg godt. Altså, punkt 1, så er der rigtig meget stakeholder management i det her. Du har rigtig, rigtig mange interessenter rundt om din virksomhed, for hvem det her det faktisk betyder rigtig meget. Og derfor er du også nødt til at gå ud og kommunikere om det. Det er jo sådan set uanset, om vi taler din bestyrelse, om vi taler potentielle investorer, om vi taler din bank, om vi taler dine medarbejdere, som også er noget af det, som fylder rigtig, rigtig meget. Altså fordi det fylder rigtig meget i deres hverdag. Det gør det selvfølgelig også ud hos kunderne og forbrugerne. Men du er nødt til at se på alle de her stakeholders, og hvor meget det egentlig betyder for dem. Og derudover så er der også et aspekt i, at for at kunne vise en udvikling, så er du også nødt til kontinuerligt at kommunikere. Og modebranchen generelt, hvis vi kigger på fashion alene, men også tekstil, forestiller mig, måske har været en lille smule bekymret for, hvordan går vi ud og kommunikerer vores fremskridt i en verden, hvor der er rigtig, rigtig meget fokus på det, vi gør. Ja, for man kan sige, at særligt modebranchen har jo kommunikeret bæredygtighed i rigtig, rigtig mange år. Og er jo nok også blevet ramt en lille smule af, at man måske har været en lille smule ukonkret i forhold til, hvordan man egentlig kommunikerede bæredygtighed. Så der sker rigtig, rigtig mange ting på den front lige nu. Per, i forhold til logistik, I er jo gode til i Blue Water Shipping at kommunikere jeres fremskridt fra et ESG-perspektiv. Hvorfor er det vigtigt, og hvorfor bør man gøre det, synes du? Jamen, det er vigtigt, at vi tør tage dialog. Det er vigtigt, at vi er ærlige omkring de ting, vi gør. Og så vi talesætter de ting, der er i gang omkring de her perspektiver, der nu er. Vi skal jo ikke gemme os ned, fordi vi nu er i en branche og en industri, hvor det er svært at undgå noget CO2-udledning. Så er det bedre at gå op og turde tage den. Der har vi jo, ligesom vi hørte før, der er rigtig mange stakeholders. Vi har jo rigtig mange medarbejdere, vi skal kommunikere til. Det er vigtigt, at de forstår, hvad det er, de kan formidle videre ud til vores kunder, for at tage den indledende snak med kunderne generelt. Det er vigtigt, at vi får vores direktion, vores management, vores bestyrelse med. Det er vigtigt, at vi får kunderne med også omkring de der ting. Så vi skal turde tage den svære snak og de svære samtaler omkring det. Og nu nævner du også selv den interne forankring, eller det med, at medarbejderne også skal have en stemme i det og turde tale omkring det. Handler det også lidt omkring, at der faktisk er noget ejerskab for medarbejderne at tage i den proces, og er det vigtigt? Jamen, det er jo meget vigtigt, at vi har jo rigtig mange indgangsvinkler, fordi alle vores medarbejdere har jo kundekontakt til daglig stort set. De taler med kunder over hele verden omkring det. Så det er jo vigtigt, at de har en målestok for, hvor er det, vi er henne i rejsen på Blue Water omkring det. Hvad er det, vi kan italesætte over for kunderne, så de også tør tage snakken med kunderne, og egentlig også tør udfordre kunderne lidt i den her dialog omkring det. Og Sofie, i Vind og Byggeri, der er jo selvfølgelig meget, meget fokus på produktionen, forestiller mig, i forhold til, hvad man udleder, og hvor meget man udleder. Men hvorfor er det vigtigt at fortælle de gode historier, selvom og dem er der mange af, forestiller mig? Jamen, det er absolut vigtigt. Altså, dels for at inspirere. Der er ingen tvivl om, at Vind og Byggeri også er nogle brancher, som altså, både har en utrolig høj udledning, men også potentielt kan bidrage til en ret stor del af den grønne udvikling. Så vi kan gå ind og inspirere, dels inden for vores branche, men også uden for vores branche, kollegaer. Og samtidig så tror jeg også på, at hvis der er få, der tør kommunikere, jamen, så får du også en klar konkurrencefordel, hvis du så netop
kommunikere, og vel at mærke kommunikere det rigtige og på en transparent måde. Ja, det er jo nemlig rigtig interessant det der med, hvis du er i et marked, hvor mange måske ikke nødvendigvis turde gå ud og kommunikere, hvor er vi henne på rejsen, så kan man faktisk skabe sig en konkret konkurrencefordel. Er det, du oplever, når du arbejder med eksempelvis Velcon og Superwood, som du er ansvarlig for ESG-delen hos? Absolut. Ja. Og vi kan jo også mærke det. Det er noget af det, vi får god respons på. Det er også den måde, vi ofte bliver set på. Hvis du lige tager Superwood som eksempel. Altså, vi leverer til byggebranchen, og vi er en relativt lille virksomhed. Men vi bliver omtalt i medierne. Vi bliver set, vi bliver bemærket derude, og det er jo absolut, vil jeg mene, fordi vi kommunikerer på de ting, vi gør rent bæredygtighedsmæssigt, og vi også lykkes med at kommunikere det på en god måde. Carsten, så retter vi lige henvendelse over til dig. Det er jo mere fra et generelt kommissionssynspunkt, jeg kunne tænke mig at pick your brain på det her. Hvorfor er det vigtigt, at man går ud og kommunikerer sine fremskridt på det? Alle de ting, der blev sagt, er rigtig, rigtig enig. Men jeg tror, at 2 pointer, jeg vil sige til det her. Det ene, det er, at langt størstedelen af vores kunder i dag, der er det skiftet fra, hvordan får vi afsat vores varer osv. til rekruttering. Rekruttering er en kæmpe udfordring for alle de her virksomheder i vækst. Og der ser det ud til, at hvis man har en ESG-strategi, og man også kan kommunikere den, så er det virkelig noget af det, som især sådan den nyere generation taber ind i forhold til, når du står i konkurrence over for de andre, der også gerne vil have de her hænder og hoveder. Så det er på den måde, tror jeg, i forhold til sin vækst i hvert fald, det er rigtig vigtigt at være klar i sin kommunikation omkring sin ESG-strategi. Og så den anden, den lidt banale ting i forhold til sådan fortællingen omkring det, der tror jeg, at hvis man ikke selv tager ansvar for sin egen fortælling omkring ESG og så videre, så er der nogle andre, der gør det. Og typisk gør de andre det ikke med sådan nødvendigvis de positive briller. Det kan være konkurrence, det kan også være medier, det kan være alle mulige. Så det der med bare at tage ansvar for sin egen kommunikation på det her område, som jo er lidt svært nogle gange, også fordi det er jo teknisk tungt og så videre, så er der bare nogle andre, der tager den fortælling, og så er det lidt ude af dine hænder lige pludselig. Så det er bare det her eje, det tror jeg er en vigtig pointe i sin kommunikation. Vi har meget talt omkring det her indledt også med det åbningsvis, det her med forretningsstrategien jo i dag, som kommer til at stå meget på noget ESG, fordi de her ben er enormt vigtige for en hver forretning. Og det god kommunikation skal gøre, er jo også at sige, hvordan kan vi tage forretningsstrategien og få den oversat over i noget kommunikation ude i markedet. Og det er jo så bare den her fortælling, der bør leve i dag, eller hvordan ser du det? Ja, lige præcis. Så tror jeg også, man skal selvfølgelig dosere det. Det er jo ikke alle steder, det er lige relevant. Men det viser sig, vores oplevelse er, at det er flere og flere steder, hvor det er relevant at bidrage til forretningsudvikling, at man er skarp på den her kommunikation. Så er der selvfølgelig også alt omkring compliance, og hvad ens kunder forventer af en i forhold til de her ting. Det er jo også vigtigt, at man tager ansvar for, at man får kommunikeret de ting, især når man rent faktisk eksekverer på dem i virkeligheden. Ja, så retter jeg lige henvendelse ud imod publikum, fordi det kan jeg se, der er kommet nogen af. Og noget af indledningsvis, jeg ikke fik tanker omkring, det er, at man reelt set har mulighed for at stille relevante spørgsmål til os i dag. Og jeg er blevet udstyret med en iPad i modsætning til sidste gang, hvor jeg havde produktionen til at hjælpe mig med spørgsmålene. Så kan jeg selv tage dem i dag, når de stille og roligt kommer ind. Så hvis man har nogle spørgsmål til panelet her i dag, også moderatoren, hvis man har nogle spørgsmål til panelet om ikke andet i dag, så er man velkommen til at smide dem i kommentarfeltet her, og så prøver jeg at få formidlet dem videre så godt som muligt. Nu fik vi lige en overordnet indflyvning på ESG-kommunikation, hvorfor det er vigtigt at kommunikere, hvorfor det er vigtigt, at virksomheder ikke tager mundkurver på i en verden, hvor det er vigtigt at komme ud og kommunikere sine fremskridt. Så jeg kan godt tænke mig at prøve at dvæle lidt med den branche, der måske oplever et ret stort pres. Nu kigger jeg over på dig, Simon, i forhold til ESG-kommunikationen, fordi der er mange, der kigger på fashionbranchen og tænker i særdeleshed på E'et. Der er nogle udfordringer der, hvordan tager vi hånd om dem og så videre. Dansk Mode og Tekstil er jo en medlemsorganisation, hvor jeg har en masse medlemmer inden for netop fashion og tekstil. Hvad opfordrer I jeres medlemmer til at gøre derude? Jamen, altså man kan sige, det her er jo ikke en ny dagsorden, hverken for vores medlemmer eller for os som organisation. Altså de 15 år, jeg har arbejdet med den her branche, har vi talt om bæredygtighed, har ikke rigtig vidst, hvad det egentlig var, vi havde med at gøre for en størrelse. Og så er der sket rigtig meget, før vi er kommet over i ESG-dialogen. Så der har jo været et langt tilløb. Men noget af det, som egentlig definerer vores medlemmers hverdag, er jo, at hvorimod der tidligere ikke var stillet så mange krav, der var ikke så meget regulering, så kommer EU i 2022 og præsenterer deres tekstilstrategi, hvor der ligger 16 lovgivningsmæssige initiativer under. Så du går nærmest fra 0 til 100 overnight for de her virksomheder. Og det er jo virkelig, virkelig svært. Så det handler jo om, også når vi rådgiver vores medlemmer, jamen kig ind i din egen forretning, fordi du kan ikke det hele på en gang. Så du er nødt til at se, okay, hvor er det, vi har den største impact? Hvad er det, der er vigtigst at fokusere på nu? Og så bryde det ned i bidder. Og så arbejder vi med dem løbende, fordi der er også mange kompetencer, som vi ikke nødvendigvis har ude i virksomheden. Og så er man jo nødt til at søge rådgivning, man er nødt til at søge noget sparring i hverdagen, og for at
for at få svar på nogle af de her ting. Og hvordan, altså hvis der kommer et af jeres medlemmer til jer og siger, hvad skal vi gøre i forhold til det her ESG? Skal vi gå ud og kommunikere åbent omkring, hvor vi er? Altså hvad er jeres rådgivning i de tilfælde, der er? Den er jo lidt mere kompleks end som så, fordi vi kan ikke bare sådan sige, I går bare ud og fyrer den af. Altså, fordi det handler jo rigtig meget om, I skal have styr på de interne processer, I skal have styr på jeres forretningsgange, I skal have styr på, hvilke lande opererer I. Det er jo også en af de udfordringer, der er ved vores branche, det er jo, den er exceptionelt globaliseret. Både når det kommer til produktion, men også når det kommer til afsætning. Så det skal der selvfølgelig være styr på. Men noget af det er, at vi går ind og kigger på, altså hvor er den enkelte virksomhed? Og vi vil altid opfordre dem til at kommunikere, så længe de er konkrete, så længe de kan basere det på verificerbare data, som faktisk også kan trykprøves hos tredjepart. Så når man taler omkring et af de spørgsmål, jeg for eksempel har skrevet ned, det er, altså hvordan kan de her virksomheder eller mindre virksomheder i modebranchen reelt set gå ud og kommunikere deres fremskridt, uden at blive kritiseret for manglende skala, altså at man ikke gør nok? Ja, og hvis vi lige tager den et skridt tilbage, fordi jeg kan se på global plan, også inden for særlig modebranchen, er der rigtig mange, der lige har trådt et skridt tilbage og faktisk næsten er holdt op med at kommunikere. Vi har fået Trump. Det har ikke hjulpet noget. Vi har så også fået en omnibus i EU, som faktisk gør, at der er usikkerhed om rigtig, rigtig mange af de her regler, som man skal til at efterleve. Og så er der mange, der lige tager et skridt tilbage og siger, det kan godt være, at vi bare skal holde vores mund lige nu. Men det tror jeg ikke er den rigtige løsning. Altså, fordi du er nødt til at kommunikere. Og det er jo også mit råd til de små og mellemstore virksomheder derude. Altså, man skal ture og kommunikere. Men man skal også ture og være åben om, at man ikke er perfekt. Altså, fokusere på der, hvor man gør noget, og så være konkret i den måde, man fortæller om sine handlinger på. Og tror du reelt set, der kan drages nogle paralleller, eller at der er nogen uden for modebranchen og tekstilbranchen, der reelt set kan lære noget fra den måde, modebranchen gør det på, eller er der nogle ting, man kan hente der? Jamen, det tror jeg helt bestemt også, fordi vi faktisk i mange år som branche jo har prøvet at komme ud med vores fortællinger, og måske ikke har været rigtig gode til det. Det tror jeg også er en af grundene til, at kritikken kommer, fordi vi har talt meget om bæredygtighed og bæredygtig mode, og vi kan jo lige så godt slå den ihjel med det samme. Hverken mode eller nogen som helst andre produkter kan jo i princippet være bæredygtige. Så det skal vi ligesom have visket ud. Så jeg vil sige, lær endelig af alle de fejl, der er begået. Også rent kommunikativt, hvor man har forsimplet det en lille smule, og så fokusere på de mere konkrete handlinger nu. Og der tror jeg helt sikkert godt, man kan skele til mode- og tekstilbranchen. Jeg kommer lige tilbage til dig, fordi jeg kunne godt lige tænke mig lige at tale til dig her også, Per, i forhold til logistikbranchen, fordi ligesom fashionbranchen, så er logistikbranchen jo virkelig en, der er et stort fokus på i forhold til det her. Man kigger på, og I har mange biler og så videre på landevejen, og I må også have den her dialog med jeres kunder og stakeholders, at bliver der gjort nok, og det I gør, er det rigtige. Hvordan oplever du det? Jamen, det er klart, det er et stort issue omkring det her, og det er jo den svære tilgang til det. Når vi er ude at tale med kunderne, så forventer kunderne lidt, at de gerne vil høre det quick fix. Altså, hvad er det, vi kan gøre, og hvad er det, vi skal gøre for at gøre et eller andet. Det der quick fix, det er der bare ikke nogen, der har fundet endnu på transportbranchen, og det findes ikke. Og langt de fleste virksomheder har jo et eller andet ting, hvor de importerer og eksporterer, så vi er alle ramt af det under en eller anden form. Og det vi så går ud og snakker med dem om, det er, at vi kan rådgive omkring, om der er nogle ruter, hvor vi måske ser, at det er måske mindre CO2-udledende end andre. Så kan det godt være, at den har været lidt dyrere tidligere. Så kan det godt være, at man skal ind og kigge på den der del. Det kan også være, at man skal om at kigge noget i sin planlægning, hvor man siger, at den transittid, vi har, er den rigtige, eller kan vi forøge den, eller formindske den, og dermed forøge eller formindske vores CO2-udledning omkring det. Men det er jo noget, hvor vi taler ind til kunderne, hvor det er kunderne så i hele deres produktionsflow skal have involveret det hele, og det er meget, meget svært. Det er en meget svær del at gøre det i relation til sådan nogle ting. Oplever du generelt set fra sådan både jeres selv side, men også jeres konkurrenters side, at der er en bekymring om at kommunikere sine fremskridt i det her, eller logistikbranchen et sted, hvor man godt tør springe ud i det nu efterhånden? Nej, det har der vel været. Der har vel været nogen, der både har skrevet klimaneutral transport og bæredygtig transport og ting, og så ligesom inden for mode og tekstil, så findes det jo ikke omkring de der ting. Man kan gå ind og sige, at vi har en lidt grønnere transport måske, vi har en lidt mere bæredygtig transport måske omkring de der ting, men det er jo det, man kan i relation til det. Så vi er jo ikke der, hvor vi kan sige, at vi har fundet de vise sten. Det vi har gået ind og sagt, det er, jamen altså, vi går ind og kigger på de der faktuelle ting, vi nu har gjort, de der små sejre, vi nu har fundet, de der små projekter, som vi har sagt, dem kan vi faktisk godt finde ud af at føre igennem. Dem går vi ud og kommunikerer med omkring det. Mere end sådan det brede perspektiv med, at I skal gøre sådan og sådan.
Hvad tænker du, Carsten, i forhold til Per og Simons kommentar her, altså det der med at ture gå ud og kommunikere åben og ærligt, og de udfordringer, branchen generelt står overfor. Ja. Hvordan takler man det fra et kommissionsperspektiv? Ja, altså, nu bliver det jo ikke sådan en debat, hvor vi er meget uenige med hinanden. Nej, det er også okay. Nå, men i forhold til det, hvis vi kommenterer på det, du siger, Per, jeg er jo meget enig i, at udfordringen er jo ofte i forhold til de cases, som vi sidder med nogle gange, i forhold til logistik og transport, at det er ret komplekst at kommunikere, hvad det er, og det er meget teknisk lige pludselig, og så sætter folk, der er født tekniske, til at forsøge at kommunikere det, så bliver det rigtig svært lige pludselig. Ikke? Så jeg er meget enig i det der med at få brækket det ned til nogle mindre ting, og så gør det let forståeligt, altså virkelig målrettet gør det let forståeligt, når du kommunikerer det, og også gennemsigtigt i, at det er en lille ting, vi gør nu, men det danner præcedens for, hvad vi gør med de andre ting. Ja. Og så måske tidligere, og vi i hvert fald oplevede, så er man bange for at tale om den lille ting, fordi så ser de også alt det andet, vi ikke har gjort endnu. Ja. Der vil jeg sige, lad være med at være bange for det, bare du har din historie om, hvad du har forestillet dig, du vil gøre med det andet. Så fordi at det er jo ærgerligt at miste værdien af at kunne kommunikere det, du har gjort, fordi du er bange for, at der er nogen, der peger på, hvad det du ikke har gjort endnu. Have din fortælling klar som, hvad du har tænkt dig at gøre herover, og være gennemsigtig omkring, ja, det er stort, ja, det er komplekst, men vi går i den rigtige retning. Det tror jeg er en god ting at have med. Og så vores erfaring er faktisk også at konceptualisere den øvelse, som ESG-øvelsen er. Nu et konkurrerende selskab til jer, som vi har på vores kundeliste, Alpi, der er hele deres sådan ESG-strategi, kan du sige. Den bliver kaldt Alpi Go Green. De gør det rigtig meget lettere inde i organisationer for dem, der skal modtage organisationer, forstå, når det er inde i det her rum, hvor I forsøger at gøre en indsats. Og det er jo så defineret med nogle forskellige parametre. Så konceptualisere det, gør det let at forstå for modtageren, både internt som eksternt. Og så tror jeg i forhold til... i forhold til mode og tekstil og livsstil i øvrigt, der tror jeg, du har fuldstændig ret i, at den historie, der måske er det er jo alle sammen nogen, der er rigtig dygtige til at kommunikere sæsonwise og fortælle en rigtig gode historier. Og jeg tror, noget af det, der skete i sin tid, det var, at man måske putte lidt for meget fra det der almindelige kommunikation over i den grønne eller ESG-kommunikation og komme til at sige lidt for meget i forhold til, hvad der var sandt. Og der oplever man nok lidt backlash nogle gange om, at hey, det er jo tendenserende til greenwashing. Der tror jeg, nu at man er kommet meget længere i det, og meget mere klar over, hvad er reglerne, og hvad må vi sige, og hvad må vi ikke sige. Og så tror jeg, det er lidt den samme ting, der gælder. Altså, ture kommunikere de små sejre, der er, og så kommunikere den overordnede sådan, intention i øvrigt. Aller sidste kommentar. Ja, så bringer jeg lige Sofie ind i koncerten bagefter. Ja, det var lidt aller kommentar, ja. Og så tror jeg, at hvis du kigger på modebranchen, jeg tror, premium brands, de er sådan i sig selv sådan rimelig bæredygtige, for det er jo produkter, der holder i lang tid, kan man sige. Og så er der en lille del, der er født bæredygtige i dag imod hele deres produktion. Og så er der hele det der fast fashion og det almindelige rum. Og der tror jeg faktisk, at samarbejde på tværs af de forskellige store huse vil kunne gøre en forskel, ligesom I gør over i vindbranchen, på leverandørsiden. Fordi du bliver ret konkurrenceudsat, hvis du værende fast fashion begynder at gøre nogle ting, der gør den priser ryge op, det må de jo aldrig, og så videre. Og de andre ikke gør det, så er du død allerede der. Så jeg tror, det handler også om at gøre noget sammen og kommunikere det samarbejde. Godt. Så vil jeg gerne lige rette hen over til dig, Sofie, fordi at noget, der i høj grad er fokus på i forhold til både vind og byggeri, forestiller mig produktion, altså det vi producerer, og hvordan vi gør det. Har I jeres kommunikation og jeres historie klar i forhold til, hvordan I takler det, eller generelt set, hvordan arbejder I med kommunikation på det? Ja, det har vi. Jeg vil sige, helt overordnet, hvis man kigger på byggebranchen, jamen så er vi jo også ansvarlige for en kæmpe stor andel af det samlede CO2-aftryk, altså både i produktionsfasen og i brugsfasen, men i høj grad også i affaldsfasen, når vi skal til at rive noget ned igen. Så der er ingen tvivl om, at altså, når man har så meget ansvar, så skal man dele med os. Sørge for at kommunikere, hvad man gør af fremskridt for at inspirere hinanden. Så det synes jeg er en meget stor del af rejsen. I forhold til vindbranchen, så er der ingen tvivl om, at de råmaterialer, som vi tager ind i vores produktion, altså det er jo i høj grad stål, det er beton, det er nogle rigtig tunge materialer med et mega højt CO2-aftryk. Når vi så tager dem ind i vores produktion, så er der en høj energiintensitet, når man skal bearbejde de her materialer. Når de skal ud og stå, så leverer de heldigvis et grønt output i form af mere grøn strøm globalt. Så den vinkel, vi ligesom har på det der, er at være meget åbne omkring, jamen der er et sindssygt højt CO2-aftryk. Vi har et sindssygt højt forbrug af energi og diesel og hvad der ellers følger med. Til gengæld så er outputtet altså også grønt. Så vi kan godt retfærdiggøre, at det her det skal til, for at vi kommer i mål totalt set. Så ja, det er meget den vinkel, vi Men er der nogen, for lige at blive lidt på den der, er der nogen af de
Du kan se, at der også kommer spørgsmål fra dig, Sofie. Det tager lige bagefter, så kører vi lige videre. Er der nogle af de ESG-initiativer, som I har lavet, både nu tager vi Super Welcome eksempelvis, hvor du kommer fra, som du kan mærke gør noget godt, eller gør mere for jeres stakeholders derude end andre? Er der nogen, du sådan kan sætte finger på og sige, det her, det kan vi se, det virker, når vi er ude og kommunikere? Jeg vil sige helt generelt, så de initiativer, der er mest visuelle og nærværende, altså nogle gange de helt små, som vi også taler om, det som din kollega kan se, eller din leverandør kan få øje på, er også det, der er mest forståeligt for modtageren. Når vi har fået solceller på taget, og vi kan gå ud og kigge på dem og pege på dem, eller vi kan gå ud og pege på vores fraskær, som vi nu har fået opgraderet til en salgbar ressource, jamen så er det noget, som modtageren også kan forstå budskabet af. Så de der sådan helt små, konkrete initiativer, synes jeg absolut er dem, der har størst værdi. Ja. Vil du kommentere på det, Carsten? Nej, det er egentlig eller måske bare følge op, fordi jeg er rigtig, rigtig enig. Jeg tror faktisk ovenkøbet, hvis vi snakker på kommunikationsperspektiv, sådan formgivningsperspektiv, så er min oplevelse i forbindelse med vores kunder, at jo mere netop jordnært og nærværende du kan gøre det, jo større reaktion er der på det. Altså frem for at lave den store forkromede reklamefilm og solcellen på taget, så er det måske bare en medarbejder, der kommer ud, som vedkommende er, og siger, at det giver stolthed for mig, at vi gør sådan og sådan ting. Så det er min eneste kommentar, det er mere sådan formgivningsdelen af det. Gør det egentlig meget, meget, meget tæt på rigtige mennesker, og glem reklamebureauet lige en lille sekund. Det kan så også være reklamebureauets anbefaling, i øvrigt, men gør det nærværende for dem, der skal modtage det, og lad mig pakke det ind i en eller anden glorificeret... det er et rigtig god pointe. Pas på at gøre det forkromet. Præcis, Vi talte også om det, inden vi åbnede op her, at altså det her med, at altså, der er jo rigtig mange virksomheder, som har de her helt langsigtede mål, 2050, 2040, vi skal være CO2-neutrale osv. Men vi gør egentlig ikke en særlig stor dyd ud af at kommunikere det, fordi jeg oplever ikke, at det vækker specielt meget effekt hos modtagerne. Altså det er sådan, ja, tjek, det har de fleste i dag. Det er mere de små, konkrete men det er de små ting, der bliver forskel, set, ikke, og som man kan mærke. Ja, lige præcis. Der er kommet et spørgsmål, Per, til logistikbranchen, så jeg tænker lige, vi springer over i den. Det hele bliver jo lidt en garage, jeg får at pick your brains for de forskellige brancher, og sådan folk får noget med. Altså det spørgsmål går på, det er, at logistikbranchen generelt set, hvordan differentierer man sig den gennem ESG? Altså når man må kigge på den udefra og sige, at den må være en lille smule udfordret på den del. Hvordan differentierer man sig? Har I lagt en plan for det, en strategi for det, positioneringen? Jamen, det har vi jo talt en hel del om, og vi kører sådan 2 spor. Vi kører sådan en corporate spor, hvor det er ud fra en corporate funktion, vi fortæller lidt omkring den brede vinkel, omkring det, hvad er det, vi gør, og hvor er vi henne, science-based target, og de der forskellige ting, vi nu går ind og kigger på. Og så har vi sådan det mere lokale spor, hvor det er små LinkedIn-historier med netop nogle forskellige folk. Et af de succeshistorier, vi har, det er, at vi har skiftet almindelig diesel ud med HVO-diesel på alle vores havneoperationer i Esbjerg. Jamen, den første dag, hvor vi fik den første levering med HVO-diesel på tanken, der var vi nede og stå dernede fra med til at sælge tanken, tage nogle billeder og dele en historie omkring. Det er tilbage til de små historier, der det var en aktuel historie, faktuel, at nu kommer den faktisk, bilen fra Skanol kommer faktisk med HVO til havnen i Esbjerg, eller til vores operation i havnen i Esbjerg. Så det er jo det, vi gør sådan meget af, som sådan. Og så ligger der meget i det der med at få det ud og leve blandt medarbejderne også. Altså medarbejderne skal tage ejerskab om de her historier også. Altså. Kan du genkende noget af det her med de små historier, som både Sofie og Per fortæller om? Jamen det kan jeg helt afgjort, fordi det er jo netop et eksempel på, at man kan være konkret. Fordi det bliver jo rigtig, rigtig svært, og så vender vi jo lidt tilbage til den gang for 15 år siden, hvor jeg startede med at arbejde med den her branche, hvor det blev det her fluffy bæredygtighedsbegreb, som ingen rigtig vidste, hvad handlede om. Ikke engang dem, der kommunikerede det. Hvorimod ved netop at være konkret, ved netop at fokusere på de konkrete initiativer, så skaber du en langt stærkere relation. Og jeg hæfter mig også ved en af de ting, som Per siger, det er jo det her med også at lave en sondring om, hvem er din målgruppe egentlig i det her. Jeg tror også, der er mange, der fejlagtigt har tænkt, det er det her, vores kunder gerne vil have. Der tror jeg lige, man har glemt at kigge på, dels, hvem er mine kunder egentlig? Måske skulle man snakke med dem og finde ud af, hvad betyder egentlig noget for dem? For jeg oplever i høj grad at have gjort det, og det er egentlig ikke noget, der er unikt for mode- og tekstilbranchen, men rigtig mange brancher, der kommunikerer fuldstændig hen over hovedet på deres kunder, fordi de ikke har forståelse for, hvad det egentlig er, der betyder noget for. Ja. Det er faktisk sjov dialog, den der med, at vi er overhovedet tæt nok på vores kunder til at forstå, hvad der rører sig i dem, ikke? Fordi vi går i vores egen andedam og finder ud af, hvad der er vigtigt for os og i virksomheden lige nu. Men det der med at snakke med kunderne om, hvad der reelt set giver mening, er enormt vigtigt. Det der indefra ud perspektiv, det skal man passe rigtig, rigtig meget på med, og så faktisk lige huske, at man er udstyret med 2 ører og 1 mund. Jeg vil godt lige tænke mig, du markerer på. Det er også spørgsmål, kundernes kunder er også forskellige. Ja.
Så det er vigtigt, at man som kunde ikke bare siger, hvad er vores kundegruppe generelt. Ja. Der er nogen, der har mere behov for en fortælling omkring noget bæredygtighed eller forskellige andre, end andre har. Og derfor skal man forsøge at tage det ned på et niveau, hvor det er ens egen salgsafdeling, ens egen marketingafdeling, gå ind på at sige, hvad er det for en kunde, vi gerne vil have, så vi ikke kigger bredt, hvad er det, vi kan gøre. Så kan det være utroligt svært at få startet. Man går ind og kigger på den ene kunde i Irland, whatever. De har en eller anden kampagne, hvor de kører på noget. Skal vi ikke supportere dem, eller hvad kan vi supportere dem med omkring det? Hvis jeg lige bliver i de her små historier, nu kigger jeg lige over på dig, Carsten, fordi de her små historier kan vel bedst leve, hvis man har fået skabt en kommunikationsplatform, hvor man har en reel fortælling omkring sig selv, eller hvad, eller kan man gribe dem ud af det, man oplever og rører sig lige i øjeblikket? Ja, jeg er meget enig i det der med, at nogle af de her tiltag skal også netop forankres i virksomheden, på rigtig mange niveauer. For hvis du vil fortælle de her små autentiske historier, så er der også noget til at inddrage almindelige mennesker, eller din organisation. Og for at det skal virke troværdigt, så skal de jo vide, hvad det er overhovedet, og hvad de bidrager til. Så det er utrolig vigtigt, at organisationen er med os i forhold til, hvad det er for en fortælling, eller hvad det er for en strategi, vi har lagt på ESG-området. Og så vil jeg netop sige det der, nu har vi måske en håndfuld af kunder, der er en vis størrelse, som arbejder med det her helt grundlæggende. Og det er jo helt rigtigt, at langt størstedelen af dem, så har måske sådan, det der kommunikations- og ESG-strategien herinde, men afhængig af, hvad det er, vi skal hvad formålet er med kommunikation. Det er til stakeholders, ejere, om det er til kunder eller kunders kunder, eller det er for at sælge et eller andet. Der vinkler vi det jo helt forskelligt, og formgiver det også helt forskelligt, selvom det er nogle af de samme ting, vi prøver at fortælle. For det er nemlig meget forskelligt, hvordan man skal servere de her ting, og hvilke dele, der er relevante. Så det skal man også med, men det er jo for eksempel strategiske øvelser. Det kan man planlægge sig ud af. Men meget enig i det. Ja. Jeg springer lidt i agendaen og stiller lidt forskellige spørgsmål. Det er fordi, jeg bliver inspireret af dialogen og samtalen. Det håber jeg er ok. Noget af det, som jeg synes, der er interessant i at blive lidt ved, det er hele det der med, hvordan vi engagerer medarbejderne. Fordi det, vi ved sådan rent kulturelt, det er, hvis vi får medarbejdere en tale for dem ud at leve vores historie og vores fortælling, så er der altså rigtig, rigtig meget guf og hente, skulle jeg til at sige, i markedsføringen og kommunikationen der. Altså, kan vi prøve at få nogle konkrete ting på, hvis I har dem, Sofie og Per, kigger lige over på jer til at starte med her, i forhold til, hvordan man får medarbejderne engageret i sin ESG-agenda, og hvad det eventuelt har fordele? Sofie? Ja, vi har lavet arbejdsgrupper på tværs i mange forskellige fora på tværs af virksomhederne, og har egentlig startet med at fundere det helt fra toppen af, så vi har et advisory board i hver virksomhed, hvor vi så overordnet tager beslutningerne og finder ud af, hvordan skal strategien være, hvordan skal vi passe det ind, og så får vi derfra ligesom peget de relevante kollegaer ud, som skal være med til at arbejde på enkelte projekter eller initiativer. Jeg oplever, at der er ret god succes med så at netop involvere de medarbejdere eller de kollegaer, som er i de her arbejdsgrupper. Og hvis du lige er heldig, og du rammer sådan de rigtige, jamen så griber de den jo også selv og løber videre med historien. Så altså, jeg tror også, at det her, ligesom med mange andre områder, også er lidt afhængigt af sådan personlig gejst. Ikke? Altså, det skal helst også det skal være et godt match med dem, der griber den. Ikke? Ellers så bliver det en dårlig historie. Klart. Ja. Jo, i forlængelse af det, så vi har lavet sådan et ambassadørkorps, hvor vi har inviteret bare bredt ud alle vores medarbejdere, hvem kunne tænke sig, hvem har interesse i at dykke lidt mere ned i det her omkring bæredygtighed, hvem vil gerne høre mere. Det er helt uforpligtende at deltage, og der har vi så i dag, tror vi er nok på 65 medarbejdere på global plan. Så der er folk fra Australien, der er folk fra Brasilien, der er folk fra USA, der er folk fra Skandinavien omkring det. Der kører vi så nogle sessions, hvor vi gennemgår, hvad er det, vi er i gang i, hvad er det, vi gerne vil, hvordan har vi det. Men får også input den anden vej fra. Fordi når vi siger bæredygtighed i Danmark, så taler vi om en eller anden ting. Når de så hører det i Brasilien, så er det noget helt andet, og i Singapore noget helt tredje. Whatever. Og derfor er det vigtigt, at vi også får input ind udefra, og det bruger vi så også vores ambassadørkorps til at samle det op. Vi har jo 80 kontorer over hele verden, så det er vigtigt, at vi får input fra de der, for at vi kan tilrettelægge den strategi, vi gerne vil have for at komme tilbage med et eller andet. Men er det ikke også din vurdering i forhold til det overhovedet, altså når man er på en ESG-rejse, som man gerne vil gå ud og kommunikere, at det med at have medarbejderne med i det hele taget er bare enormt vigtigt for at få det til at lykkes? Det er alfa og omega. Ja. Hvis ikke du får din organisation med, dine medarbejdere med, så lykkes du ikke, uanset hvor godt du kan lave noget materiale og få et dygtigt marketingsbureau til at lave en plan for dig. Men har man nogle medarbejdere med, som kan agere som lokale ambassadører på det enkelte kontor nede i Rio,
jamen, så er man måske nået langt, så er det måske den vej, man skal gå. Tror vi på i hvert fald. Ja. Carsten, du vil kommentere. Jamen, det er faktisk, det er faktisk meget sjovt. Jeg har sådan et pointe til det, at da vi i sin tid startede med at arbejde med ESG-kommunikation og så videre, der troede vi, at det handlede rigtig meget om kundesiden. Men i dag, lad os bare sige 10 år efter, der viser det sig, at måske 70% af det kommunikation, vi laver for vores kunder i forbindelse med det er intern kommunikation. Mm-hmm. Det er intern alignment, det er intern forankring, for netop, at processen virker ikke, hvis det kun er en managementøvelse. Så vores kunder har også fundet ud af, at det skal med, og ofte er det faktisk der, vi skal starte, før vi overhovedet går ud, fordi at ellers kommer det simpelthen ikke til at virke. Og bare et lille kort eksempel, det er, at endnu kunder netop i forhold til at få organisationen med, og det ved jeg er noget, man skal have tålmodighed med. Det er også en global virksomhed nemlig, og det er jo lidt forskelligt, hvordan man oplever ting på tværs af landegrænser. Og hele deres øvelse er, at management ved godt, det kan ikke komme fra dem, det skal komme fra de fagpersoner, som sidder med ting. Det er dem, der skal vide, eller der skal byde ind på, hvordan kan vi optimere det her i en bæredygtig retning. Men hvis de ikke forstår the why and the how and the what, i eller hvad det er, vi laver her, så kan de aldrig komme med input. Så deres kæmpe øvelse på global plan, det er at få det helt ned på gulvet, og så bede de mennesker om, når de forstår, hvor vi skal hen, selv at bidrage. Så det er det systemer for. Og jeg vil sige, at de er måske 20% i mål nu. Det er de så også åbne omkring. Fordi det er en kæmpe udfordring, især når du er i Kina, når du er i Indien, osv. Men enig, det handler om at få organisationen med. Det er også en kommunikationsøvelse. Ja. Du markerede på den her også. Det gjorde jeg nemlig. Gennem de sidste 5 år har vi en gang om året lavet en større spørgeundersøgelse blandt vores medlemmer, for ligesom at tage temperaturen på, hvor er branchen egentlig henne i deres ESG- og bæredygtighedsarbejde. Et af de spørgsmål, vi har stillet hvert år, som er rigtig interessant i den her sammenhæng, det er, hvilken stakeholdergruppe er egentlig den primære drivkraft for at skabe positiv forandring, og for at sørge for, at virksomheden også skaber positiv forandring. De første 4 år, der er det medarbejderne, der topper. De røgnede så ned på en anden plads sidste år, hvor det så faktisk er ejere og bestyrelse, som er gået op som nummer 1. Men medarbejdere konstant i top 2. Ja, det er det, der er de vigtigste stakeholders på det her. Ja. Rundt har vi været på den. Der er kommet et spørgsmål, herinde nu, som jeg bare lige tager. Jeg tror, vi har sådan fået svaret lidt på det løbende, vil jeg så bare lige sige. Men nu bliver vi lige i fashion og tekstil. Simon, det her, der er fokus på her i spørgsmålet, det er omkring, altså hvis man står som en mindre virksomhed i modebranchen, og kan måske gerne vil i gang med at kommunikere sin ESG-fremskridt, men måske er lidt bekymret for, altså, hvordan bliver jeg taget imod derude? Hvad er reaktionerne derude? Altså, har du godt råd til de virksomheder derude? Man skal have rigtig, rigtig godt styr på, hvem man er som virksomhed, hvad man gør, og hvor det er, man kan gøre en impact. Og så start med at bryde det ned i små bidder. Det nytter ikke noget, at man tror, man skal til at kommunikere om det helt store og redde regnskov og det ene og det andet. Prøv at være helt konkret. Altså, vi har jo talt rigtig meget om det. Vær konkret. Gå ind og se, hvad er det for konkrete handlinger, vi egentlig gør i hverdagen, som gør en forskel, og så finde ud af, hvem er det, du gerne vil kommunikere til. Så det tror jeg er det allervigtigste. Jeg synes også, der har været meget dialog, der har været rundt om bordet. Det er virkelig noget, vi kan understrege, at det er vigtigt, det der. Så er der par dem, tror jeg, vi har været forbi de her spørgsmål, der har. Hvis jeg må tilføje, så altså vi har lige for første gang rapporteret efter VSME-standarden i vores årsrapportering. Og i forhold til det, du siger, Simon, så tænker jeg også, at det er ret afgørende, at man finder en eller anden en struktur eller en metode, som man kan rapportere efter eller kommunikere efter. Og hvorfor så ikke bruge VSME'en? Jeg synes faktisk, efter at have lavet øvelsen, at man får nogle ret klare rammer, og også måske at det går op for en undervejs, vi gør faktisk mere, end jeg lige først havde antaget. Ja. Altså så det her med, at du får serveret en eller anden metode eller struktur at kommunikere efter, som du måske også kan benchmarke dig lidt overfor i forhold til nogle af dine kollegaer. Det vil jeg absolut også mene kan give noget på den her rejse. Ja. Og der havde du et konkret værktøj, eller nævnte du noget? VSME-standarden, som er den her EU's frivillige standard for bærredygtighedsrapportering. Der kan man benchmarke sig. Ja. Jeg bliver lige ved et opfølgende spørgsmål til dig. Nu er det dig, der får lige på kogepladen her. Der er et spørgsmål i forhold til Simon igen her. Altså konkrete initiativer, hvis du har nogle eksempler på nogen, der har vist sig at styrke nogle brands derude, nogle specifikke ting, eller noget kommer tæt på? Eller? Ja, altså jeg kommer nok ikke til at fremhæve enkelte brands, som gør det, men noget af det, som vi kan se, der resonerer rigtig godt, det er jo de brands, som er ret skarpe i deres profil, som dels kender deres kunder rigtig godt, og kender forbrugerne rigtig godt og deres præferencer. Og som altså man kan sige, hvis du er et sportsbrand, så brug det som afsæt. Hvis du er et outdoor-brand, så brug det som afsæt. Hvis du har rødder et eller andet sted, hvor det spiller en rolle, så brug det som afsæt. Altså du er nødt til at være mere konkret end det her med at sige, her er noget
her er noget genanvendt polyester, og her er noget økologisk bomuld. Fordi det flytter ikke noget. Nej. Altså, du er ikke i øjenhøjde. Og jeg tror i virkeligheden, det er nok... Altså, det er også derfor, de her community-driven brands i virkeligheden er nogle af dem, som har rigtig, rigtig stor succes med det, fordi de er i øjenhøjde med deres målgruppe. Så igen, de små historier igen, og som måske får sit community til at være med til at talesætte eller fortælle de små historier. Helt afgørende. Giver mening, ja. Godt. Det går rigtig, rigtig fint fremad, det her. Vi har faktisk allerede snart brugt 40 minutter, så jeg kunne godt tænke mig, det går hurtigt, når man er på, men jeg kunne godt tænke mig, at vi prøver at tale omkring nogle tværgående perspektiver imellem brancherne, nogle synergier imellem de her forskellige brancher. Den her må alle byde ind på, men er der nogen, der kan sige, er der nogle erfaringer fra... lad mig formulere det på den her måde. I er alle sammen i nogle brancher, der er en smule udfordret i forhold til ESG-kommissionen nu, hvor man skal ture og gå ud og gøre noget. Det har vi fået etableret. Er der nogle synergier imellem brancherne? Kan vi fælles nogle fællesnævner, som man måske kan lade sig inspirere af derude? Har I nogle tanker og oplevelser omkring det? Alle er velkommen til at byde ind. Og ellers vælger jeg Carsten. Altid noget at sige. Nej, jeg har faktisk et, og jeg tror også, I er med i det nemlig. Ja. Fordi i vindbranchen, eller leverandørerne til OEM'erne, eller til de større, altså Siemens, Vestas, dem jeg kender, i vindbranchen, der er de underleverandører, leverandørerne til dem, i forbindelse med at finde ud, hvis det de fandt ud af, det var, i stedet for at vi hver især i vores respektive virksomheder forsøger at løse de her problemstillinger i forhold til optimeret produktion, energiforbrug osv., så er det smartere, hvis vi går sammen. Så der er blevet lavet et netværk, faktisk ikke så langt herfra, hvor at de her leverandører til vindbranchen, de begyndte at gå sammen og bruge hinanden i forhold til at tale om det problemstilling og finde fælles løsninger. Det tror jeg mange andre brancher måske også godt kunne gøre. Det er klart, når du så sætter det ved bord, skal du være lidt mere åben og lidt flere ting frem, end man måske er vant til. Men det tror jeg faktisk er et godt sted at starte samarbejde med dem, man måske før tidligere så som sine konkurrenter. Og det kan jo både være inden for samme branche, men det kan jo i praksis også fungere på tværs af brancher, ikke? Byggebranchen har jo også brug for transport. Det tænker jeg også, tekstilbranchen har, ikke? Altså sådan, der er jo enormt mange synergier på tværs af brancherne, så det er jo ikke nødvendigvis den her silo-tænkning. Den skal vi faktisk lidt væk fra. Ja. Og hvis jeg bare lige må lige ved den, for nu kommer der et opfølgende spørgsmål til det her, altså det her med, hvordan kan andre lære af de her brancher, altså jeres, der er allermest under pres, hvordan kan man reelt set lære noget af dem i forhold til den ESG-kommission, man selv er ude at arbejde med derude? Vi er jo lidt omkring det nu her, med netværksdelen. Er det noget af det, man måske giver mening at facilitere i andre brancher også? Jeg tror, at det er i hvert fald noget, som man kan gøre, og så selvfølgelig også kommunikere om netop det samarbejde, og hvor det skal hen, og så videre, så videre, så videre. Så er klart, så er det jo meget intentioner, men lige pludselig så begynder der at ske noget konkret, og så selvfølgelig sørge for det, for det kommunikeret også. Så det var bare lige et input til noget, som vi konkret har set blandt vores kunder. Ja. Det er jo også spørgsmålet, at det kan godt være, at man kan arbejde sammen i samme branche, eller på tværs af brancher, men der højere også at dykke ned i de enkelte værdikæder, så vi tager det hele med, fordi uanset hvordan vi vender og drejer det, så kan vi jo ikke som transportvirksomhed sørge for, at vi lige pludselig får lavet noget, der er bæredygtigt fra Kina til Herning. Der skal vi have en leverandør med. Det skal være et luftfragtfirma, det skal være et shippingfirma, altså dem, der ejer skibene, eller det skal være noget helt af tredje omkring de her ting. Og så skal vi have en kunde med os. Så det er jo det der samarbejde, vi skal ind og finde ud af at sige, hvordan kan vi åbne op for det? Hvad er det, vi ting, vi har? Så lægge tingene på bordet. Og så kan det godt være, at der er en lille bitte omkostning ved at gøre det. Men hvis den omkostning, den kan deles i 2, 3, 4 eller 5 stakes, i stedet for, at der er én virksomhed, man sidder og kigger på og siger, så skal I tage den som sådan. Det er helt klart at foretrække omkring de her ting. Og jeg tror, jeg er en del af det, vi skal komme til meget og se ind i de næste 4-5 år. Er der nogle kommentarer? Fordi jeg er helt enig. Altså den her vidensdeling, det er sjovt at se. Jeg kan faktisk ikke komme på andre forretningsområder end ESG, hvor det er så udtalt, at der er så stor en vilje til at dele med hinanden. Jeg tror, vi er oppe på at have 4 forskellige netværk, plus et advisory board. Og det er jo konkurrenter, der sidder. Men lige præcis på det her område, der konkurrerer de ikke. Fordi der har de faktisk en fælles interesse i at både flytte hele branchen og lære af hinanden. Så derfor tror jeg, min opfordring til alle mulige andre brancher, der ræk ud. Altså, kender du en eller anden perifært i en af vores brancher eller en anden branche, som man synes er interessant, ræk ud. Det er meget, meget sjældent, at folk de sidder og putter med deres viden. Fordi alle er et sted lige nu, hvor de er kommet til at få en rejse med tingene. Ikke? Et af de spørgsmål, der går meget igennem blandt panelet også, det handler mere omkring, eller ikke blandt panelet, blandt dem, der ser med herude, det handler meget omkring, hvad vi kan lære hinanden på tværs af brancher. Og jeg tror, jeg vil prøve at omformulere spørgsmål, fordi så er det måske nemmere at gå til. Hvis jeg lige starter med dig, Per. Altså, hvis du skulle vælge nogle af de initiativer, I har sat i gang hos Blue Water Shipping, som du tænker, at det kunne nogle andre brancher også gøre, vil jeg reelt set få noget ud af det. Hvad vil det vigtigste så være der?
Jamen, det vigtigste, det er jo at selvfølgelig kigge på din egen forretning omkring det, og sige, hvad er det, vi kan gøre internt? Hvad er det, vi kan gøre i vores egen produktion? Kan vi sørge for, at vi producerer med lidt grønnere energi? Kan vi sørge for at gå den vej? Kan vi gøre noget, hvor vi går ind og kigger på nogle alternative produktionsformer omkring det? Vi skal ind og kigge på, hvordan er det, at vi kan gøre de der helt bitte små ting. Vi kigger meget på for øjeblikket, hvordan kan vi få nogle flere solceller på vores tage rundt omkring, for at producere vores egen strøm omkring det. Det er jo de ting, som vi kan gøre uden at involvere andre, men vi kan selv tage det der stik. Så det er med at finde ud af at kigge indad, hvordan er det, få det op i de der små ting, og hvor er det, vi kan starte henne. Fordi hvert kilo tæller, som det vil sige omkring vores CO2. Så selv små ting, så få de der ting frem, og så lave de der små sejre. Ja, de små sejre, ja. Sofie, vil du kommentere på den samme spørgsmål? Altså nogle af de initiativer, I har sat i gang i byggeri og vind, altså hvis du skulle prøve at give noget af det videre, hvad er så det vigtigste, man kan gøre i andre brancher også? Jeg havde en god kollega engang, som sagde, at det du måler og vejer på, det kan du også forandre. Og det synes jeg er kimen her. Altså, det tænker jeg også har været grundarbejdet for alt det, I har lavet, som du beskriver her, Per. Altså, man skal have et CO2-regnskab. Man skal begynde at sætte tal på, jamen, hvor er det, vores udledning ligger. Og tit går det også op for en, at den ligger et helt andet sted, end man måske havde forventet, fordi der er en meget højere emission på et eller andet, vi typisk indkøber. Den øvelse har vi lavet i Subu, den øvelse har vi lavet i Velcoin. Nogle gange bliver man overrasket, nogle gange er det meget, meget givet, hvad resultatet vil være. Men det, er jo, altså det sætter jo bare meget tydeligt fokus på, hvor skal du sætte ind. Ikke? Hvor kan du ændre på noget? Og det giver dig også et mega godt afsæt at kommunikere ud fra, fordi du kan sætte tal på det. Ja, lige præcis. Ja. Godt. Carsten, kom til på det. Nej, jeg vil bare sige, at som kommentar til det, I siger, at hvis spørgsmålet er, hvad kan vi lære af hinanden af panelet her, og så tror du nævner den, at det er jo et nybrud også i kommunikation. Vi er jo vant til helt lukket og kommunikere kun det fedeste for en 10-15-20 år siden måske. Ikke? Og i dag, der kommunikerer vi åbent og ærligt, sejre og nederlag, alt det vi snakker om. Så det der er også på den forretningsmæssige del, hvis det er det der spørgsmål, det er, at nu bliver der jo lige sagt, der er en dør åben, der ikke har været åben før. Ja. Konkurrenter vil gerne dele viden lige pludselig. Så hvis man er konkurrent til Per her, og man gerne vil i gang med det her, så kan man rent faktisk ringe til Per nu, og sige, prøv at jeg skal også i gang. Du nævnte et eller andet sådan og sådan. Hvordan kommer jeg? Så tror jeg, uden at vide det, Per rent faktisk vil svare, fordi det er for the greater good, selvom det er en konkurrent. Så jeg tror, en af de ting, man kan gøre, for at sige det kort, det er række ud til de, som er i gang, som ved noget. I gamle dage vil ikke sige noget. I dag er døren åben. I hvert fald, det lader det i hvert fald til. Det tror jeg er ret vigtigt at tage med, faktisk. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at vi deler de der ting, og der har vi jo heldigvis i Danmark en frontrunner i Mærsk. Ja. Altså Mærsk har jo et kæmpestort Mærsk Zero Center, hvor de investerer en rigtig mange store beløb i, hvad er det, man kan gøre på de store skibe, hvad kan man gøre det generelt. Det deler de kvitterfrit med shippingbranchen. Ja. Så alle, der har noget med det, kan gå ind til Mærsk Zero Center og se, hvad er det, vi har med at gøre. Det er virkelig et eksempel til efterfølgelse. Yes. Og lige sidste kommentar til det, fordi som også blev sagt i forhold til et netværk, at finde ud af, hvad man skal gøre, og hvad man kan gøre, er jo helt vildt videnstungt, for det er så teknisk tungt, det her. Så jeg tror netop også, hvis man spørger nogen, og er med i nogle forskellige ting, så kan man springe mange led over. Hvis man selv som virksomhed skal optage alt den viden og alt den data, for at finde ud af, hvad man skal gøre, så tror jeg, det går langsomt. Jeg tror, hvis man rækker ud til de, der er i gang, som allerede har optaget den data og den viden, så tror jeg, man kommer ret meget længere, ret meget hurtigere. Sofie? Jeg tror også, det er rigtig vigtigt i den forbindelse. Og så husk, at vi har et kæmpe institutionsuddannelsesmiljø, som kan hjælpe os på den her rejse. Ikke? Der er så vanvittigt mange puljer, du kan tabe ind i, og universiteter, du kan samarbejde med. Vi har pt. Et projekt på Tech-Back-løsninger, altså, hvor vi samarbejder med Syddansk Universitet og andre virksomheder og studerende, som er inde og forsøger at hjælpe os med at udvikle et Tech-Back-system. Og vi er jo bare en af mange, som gør det her. Ikke? Vi samarbejder også inden for branchen i netværk og sparer med hinanden om, hvordan kan vi komme nærmere en løsning. Så altså, det skal man virkelig ikke glemme i det her, fordi de sidder jo også på enormt meget viden på tværs. Ja. Jeg ved jo også, der sidder mange marketingchefer og sådan noget, som er med på den her live her i dag, og det handler og meget af det kommer også at handle omkring, hvordan får vi det ud i marken og leve. Det er nogle rigtig, rigtig gode inputs. Nu lader jeg mit spørgsmål lidt, men det jeg har hørt meget i dag er i hvert fald det der med at få alle de små sejre, alle de små historier ud og leve. Hvis vi skal give et godt råd til dem, der sidder og arbejder med markedsføring kommission her, er det så, det der ligesom for alvor batter noget nu her? Kommunikere, hvor man er på rejsen? Eller? Finde ud af, hvem de gør det for til at starte. Ja. Altså, hvem er det, du vil kommunikere til? Hvad er det, du har benefit af at gøre? Er det for dine kunder? Er det for dine medarbejdere? Er det for dine
ejere, eller er det fordi revisoren siger, at I skal gøre det, fordi det er lovpligtigt omkring det. Det er ret vigtigt at finde ud af det. Og så er det spørgsmål at gå ind og sige, lav nogle af de der små ting, gerne med et personligt twist omkring det, og så sørg for at være åben og ærlig omkring din kommunikation omkring det. Men gør det. Kom ud og kommunikere noget. Helt klart. Ja, kom i gang. Ja. Okay. Jeg har et spørgsmål, der stadigvæk trænger sig lidt på, men det er mere over i det der med, om vi kan lære noget af nogle af de fejl, der måske er foretaget og lavet derude. Er der nogen, der har mod på at åbne op på nogle af de ting, som vi har lært af, og sige, det skal man simpelthen så vidt muligt undgå at gøre derude? Er der nogen, der har nogle konkrete ting på det? Simon, du nikker? Ja, jeg nikker, fordi jeg har jo set mange både gode og desværre også knap så gode eksempler i tidens løb. Ja. Og vi har faktisk udviklet 6 gode råd inde hos DMT. Og de er ganske gratis, så alle må gøre brug af dem. Fordi vi har jo set en stigende interesse for vores branche, og et stigende antal af greenwashing-anklager. Så derfor er der tydeligvis room for improvement. Men noget af det, som er helt afgørende, det er drop alt det her abstrakte kommunikation. Det resonerer ikke hos nogen, og du risikerer at komme i fedtefældet. Sådan der. Altså forbrugerombudsmanden er jo benhård på den front. Så det handler... Og med abstrakt kommunikation, men at du har kommet til at sige noget, som man egentlig ikke må, altså, eller lave nogle ting, eller hvad? Men jeg mener faktisk, at noget af det allervigtigste, det er, at man kan være konkret, og man kan dokumentere de ting, man siger, i stedet for at sige, at vi er et bæredygtigt brand. Det der ord bæredygtigt skal slet ikke have lov at stå alene. Nej. Altså, det må det simpelthen ikke. Og det er jo i virkeligheden et spørgsmål om, man skal jo kigge på, hver gang du siger noget, rejser det flere spørgsmål, end det giver svar. Så skal du tænke dig om at gå tilbage. Ja. Og det er for presse- og kommunikationschefen hos DM, og det er rigtig vigtigt. Det tæller fra erfaring. Hvad hedder det? Er der nogle andre af jer, der har nogle inputs til det der med, hvad man så vidt muligt skal undgå at gøre? Jamen altså, det vi startede med at gøre, det var jo egentlig, at vi fik lavet nogle løsninger, som vi troede var de rigtige løsninger, som kunderne ville vælge. Så begyndte vi at fortælle kunderne, at det er det her, I kan gøre. Og så sad vi egentlig og ventede på, at kunderne ringede og sagde, at vi vil godt købe den her løsning, fordi sådan og sådan. Altså kunderne skulle betale noget for det. Og der sad vi ventet lang tid, indtil vi fandt ud af at sige, at kunderne er ikke interesseret i at gøre et eller andet. Nej. Og der må vi bare sådan taste det helt om af igen og sige, fordi vi fik spørgsmål fra kunderne, hvad er det, de selv har gjort? Og vi har jo skiftet lidt LED-pærer, og vi har skiftet lidt IT til noget, men det var ikke noget, der battede noget. Og det er der, vi fandt ud af at sige, at vi er nødt til at gøre noget internt først. Vi er nødt til virkelig at få nogle succeshistorier frem internt og sige, at det her, det er det, vi kan gøre, for det er noget, vi kan gøre og beslutte, bare fordi vi kan og vi vil. Så kan vi gøre det. Og det kan vi så kommunikere om. Sige, nu har vi gjort det. Sofie, nogle kommentarer? Vi har også haft de oplevelser, kan jeg bare sige, med initiativer, som ikke er lykkedes i første omgang. Og det er nok helt sikkert et resultat af det her med, at man lige har glemt at tænke på, hvem er modtagerne egentlig, og fanger vi dem overhovedet på de platforme, vi nu går ud og fortæller om de her gode initiativer. Så det tror jeg absolut, man skal huske. Og så er det bare en udfordring, det her med, i hvert fald der, hvor vi er på rejsen, hvis vi skal begynde at bygge mere på, hvis vi skal skabe en mere bæredygtig virksomhed, end den, vi har fået bygget op i dag, jamen så kommer det med en omkostning. Og hvor skal den ligge hen? Altså skal den ud til kunderne? Fordi den er ofte lidt svær at sælge. Ikke? Altså, så hvordan får vi gjort det her på en måde, så alle også kan se sig selv i det? Ja, godt. Jamen, vi nærmer os som slags stille og rolig afslutning nu her, så jeg vil gerne prøve at opsummere de her ting, vi har lært i dag, eller talt omkring i dag, i nogle konkrete ting og nogle konkrete råd. Og der har været mange gode ting op her, så hvis man har nu går jeg rundt, det kan være, at man har sagt det, så gentager man bare sig selv, men hvis man har et godt råd, man gerne vil give videre til dem, der sidder så med herude i forhold til, hvordan begynder man at kommunikere sine ESG-fremskridt derude, hvad er så det første, man skal gøre? Carsten, vil du starte? Ja, altså nu skal jeg prøve at lade mig gætte. Jeg synes, vi har sagt mange ting, som jeg har lyst til at sige nu. Ja. Jeg tror, den første ting, jeg vil sige, det er at stille op til sådan noget som det her. For det er jo også en øvelse for os i at være åbne og ærlige omkring sejre og nederlag og så videre. Stille op til sådan nogle ting, tag dialogen, og så også på den anden side lyt til dem, der så kan modtage kommunikationen. Lyt til dem, der er i gang, og spørg ind til, hvad vi kan lære af hinanden. Det er den ene ting, og så er en anden ting, det er kend lovgivning. Jeg ved godt, det er kedeligt, men kend lovgivning, så du er sikker på, at du ikke ender i nogle dumme sager. Det er punkt 1. Og så punkt 2, som Sofie siger, udviklet virksomhedens terminologi for, hvordan man taler om tingene, og få det implementeret, sådan så det bliver ensartet, ligesom alle andre brandarbejde. Og så den sidste, det er lidt kedeligt, det er sådan lidt organisatorisk.
nogle af de synergier, vi ser, og som vi også begynder at anbefale, det er, at du sætter de her ESG Compliance Officers sammen med markedsføringsfolkene, kommunikationsfolkene, organisatorisk, sådan så, at der er ret kort til, at de her ting kan blive kommunikeret nærmest i real tid, men at de her 2 ansvarsområder arbejder meget tæt sammen og har den samme forståelse, så kan man få ret meget ud af det kommunikationsmæssigt. Det er lidt ny at sætte de roller sammen. En af rollerne er helt ny i sig selv, men det er i hvert fald min anbefaling. Prøv den konstellation organisatorisk, og så giv dem mandatet fra nogen, der kan træffe beslutninger til også at gøre ting. Ja. Ikke så kommentar for dig, Sofie? Jeg har lyst til at sige, brug lovgivning som rettesnor, men også en hockeystang til at komme videre og udvikle. Fordi der er meget god lovgivning, som vi kan bruge. Jeg siger god. Jeg synes, det er en fordel. Jeg hilser den velkommen. Og det er jo også, fordi vi har valgt at konkurrere på det. Ikke? Men her kan du altså også gå ind og tilbyde dine kunder en mere værdi, ikke ved at sikre, at de faktisk overholder kommende lovgivning. Og du havde et rigtig fint citat, hvis man kan måle det, så man gør noget ved det, eller noget i den stil, ikke? Det, du kan måle veje på, det kan du veje på, det kan du gøre noget ved. Det tager vi. Per, en afsluttende kommentar for dig? Ja, jeg er bange for lidt at komme til at gentage mig selv omkring det, men det er jo et spørgsmål om det der med, at gøre det er vigtigt at ture, gør det. Det er vigtigt at ture komme ud, det er vigtigt at tage dialogen, gerne på et personligt plan med et personligt tvist med nogle medarbejdere gennem nogle kunder. Det virker altså bedre, end hvis det er en brandfilm, der bare er lavet og står alene. Ja. Det bliver nok desværre en gentagelse, men ikke desto mindre. Vær konkret, og vær i øjenhøjde med dem, du kommunikerer med. Og så et lille supplerende godt råd er, ræk ud, søg det netværk. Du vil blive forbavset over, hvor mange, der står i den samme situation som dig, og hvor mange, der rigtig, rigtig gerne vil dele ud af deres viden. Tusind tak. Således blev vi ret meget klogere på ESG-kommissionen i stilletid med de brancher, som er en lille smule udfordret, i hvert fald, hvor der er meget fokus på. Jeg vil gerne sige tusind tak, alle sammen, fordi I deltog i dag. Simon, DM og T, Per fra Blue Water og Sofie fra Velkon og Superwood. Og min egen gode kollega Carsten fra Happy, tak fordi du også var med i dag. Og til dem, der så med, kan jeg sige, at det er vi glade for det første. For det andet, så laver vi en optagelse af det her efterfølgende, så man har mulighed for at få. Og så vil vi gerne sige tak for, at I så med.